TV-avisen 1830. I dag har vi et særtema med Socialdemokraterne, og det første vi skal se på, det er hvad Socialdemokraterne egentlig er. Velkommen. Tak. Det tager vi. Jes Lark, du er her for at fortælle lidt om Socialdemokraterne. Yes. Socialdemokraterne, det er socialister, og de sidder i regeringen lige nu med Helle Thorning-Schmidt som statsminister. Og de har støttepartierne SF og Radikale Venstre og Enhedslisten, som de sidder i regeringen med. Og de blev valgt ind i parlamentet i 2011, hvor det skete via en parlamentarisk demokrati. Og da de er i regering, er deres mange mærkesager blevet til virkelighed. Deres menneskesyn er socialt og er et arbejdsvæsen, der former sig af samfundet og er afhængig af fællesskabet. Og samfundsopfattelse, organisk samfund, det vil sige syn på statens rolle. Altså den er stor, og den skal være stærk, og den skal være magtfuld. Og den skal overtage ejerskabet af virksomheder og forsøge at lave en lighed og en velstand for alle borgere. De tre vigtigste ting er lighed, frihed og socialitet. Og deres ideologi er at give det enkelte menneske frihed, tryghed til at udnytte sine evner og realisere sine drømme. At sikre mennesket uanset social, religiøs eller etnisk baggrund retten til og muligheden for at leve og være aktiv og kreativ. Samfund med social, miljømæssig og økonomiske bæredygtighed. At udbrede demokrati, demokratiske socialisme, global lighed, international solidaritet og sikkerhed. Tak skal du have, Lark. Og nu skal vi til noget lidt andet. Vi skal tilbage til 2011, hvor Socialdemokraterne fik magten. Velkommen. Jeg har ikke sovet særlig meget nat, hvor jeg skulle følge valget, men vi er meget stolte og glade for, at vi har vundet magten som regering. Så regeringen med Socialistisk Folkeparti, de Radikale Venstre, og så vil vi have Enhedslisten som støtteparti. Okay. Yes. Nu vil jeg komme ind på nogle af de mærkesager, at vi er kommet i regeringen på. Blandt andet vil vi arbejde med rusmidler. Vi vil gøre lovgivningen bedre, samtidig med, at vi vil arbejde på en forebyggende og en oplysende indsats for de unge. Så har vi også en fattigdomsgrænse. Den vil vi meget gerne have en fast fattigdomsgrænse på, og vi vil selvfølgelig lave den sammen med en række eksperter. Så vil vi gerne have gruppeeksamen genindført. Vi er store tilhængere af gruppeeksamener, fordi at vi synes, det er et godt redskab til at styrke elevernes sammenhold og mindske frafaldet, ligesom det forbedrer eleverne på de udfordringer, der knytter sig til dansk arbejdsmarked. Klima. Vores mål er, at hele vores energiforsyning skal være dækket af vedvarende energi i 2050. Og allerede i 2035 skal vores el- og varmeforbrug dækkes af vedvarende energi. Kul skal udfases fra de danske kraftværker, og oliefyr, det skal ske senest i 2030. Og det mål skal vi selvfølgelig opnå med en offensiv indsats fra dag 1. Yes. En ting, vi selvfølgelig går meget op i, når det hedder Socialdemokratiet, det er velfærdsydelserne. Vi ønsker et samfund, hvor alle er sikret lige muligheder. Vi sigter efter et trygt Danmark med fri og lige adgang til sundhed. Daginstitutionen skal være præget af pædagogisk indflydelse, og folkeskolen er god trivsel og selvfølgelig høj faglighed. Men et stærkt velfærdssamfund handler ikke kun om velfærdsinstitutioner. De svage i samfundet skal også være garanteret retten til rimelig levestandard. Men det kræver selvfølgelig også, at man selv tager ansvar. Man skal tage ansvar over sit liv, men også at bidrage til fællesskabet. Klipper fra 2011 fra Statsministeriet. Nu er vi over til det redegørende niveau. Siden at Socialdemokraterne blev valgt ind i regeringen. Og vi skal nu kigge på, om de har levet op til de valgløfter, som de lovede de danske borgere inden valget. Det er en video, hvor i at Helle Thorning, hun inden valget støtter op om Carsten Hansens forslag om akutmodtagelsen skal forblive intakt på Fyn. I efteråret gav Socialdemokraternes gruppeformand Carsten Hansen et skriftligt valgløfte om, at akutfunktionen bevares, hvis hans parti kommer til magten efter valget. Jamen, jeg laver ikke skriftlige valgløfter. Jeg fortæller, hvad der er Socialdemokraternes holdning, og den er fuldstændig klar. Hvis man her i regionen ønsker 2 akutmodtagelser, så bliver vi også nødt til at respektere den beslutning. Så du bakker Carsten Hansens valgløfte op? Ja, selvfølgelig gør jeg det.
Socialdemokraterne får magten, og mange fynboer, men det er også hele Danmark regner med, at den her akutfunktion på Svendborg Hospital forbliver intakt. Det er dog ikke det, der efterfølgende sker. År siden der underskrev din daværende gruppeformand Carsten Hansen et valgløfte til vælgerne på Fyn om, at akutklinikken eller akutmodtagelsen på Svendborg sygehus den skulle bestå. Og i går der skrev din sundhedsminister så et brev til regionen om, at det kunne de sådan set godt, men der ville ikke følge penge med. Hvordan kan det være, at I har lovet noget, som I ikke holder? Jeg mener ikke, vi har lovet noget, vi ikke holder. Men når nu din daværende gruppeformand, nuværende minister, han har underskrevet et skriftligt valgløfte til vælgerne på Fyn, om at det her det vil bestå. Der står ikke noget om, at det afhænger af hverken det ene eller andet. Det vil bestå. Hvad skal de så tro på? Jeg har stor respekt for, at de valgte på Fyn kærer sig om de betingelser, der gælder for sundheden i det hele taget på Fyn. Stor respekt for det. Og jeg har også stor respekt for den befolkning i og omkring Svendborg, som er optaget af, at de har et sted, de kan tage hen. Men så lige til sidst, var det så ikke en fejl at love det? Jeg synes, det er vigtigt at kæmpe for de her sager, men vi er også nødt til at erkende, at vi står i en utrolig vanskelig økonomisk situation. Moderaterne er efterfølgende faldet med 9,5% i kommunevalget i Svendborg. Overskrifterne lyder i de fynske aviser: hyklere, løftebrydere. Mange fynboere føler sig nemlig skuffet og uretfærdiggjort, fordi de har lige præcis stemt på Socialdemokraterne for den her akutmodtagelse til at, eller bevaret den her akutmodtagelse. Til dig. Og nu her til sidst vil vi gerne til det vurderende niveau. Nu er vi nået til det vurderende niveau. Vi vil gennemgå blandt andet Tim Jensens artikel og Berlingskes graf over vælgervandring. Yes. For det første står, at det er blevet meget anderledes, hvordan demokraterne skal finansiere sig selv. I dag støtter virksomheder for at få noget politisk gennemført. De støtter forskellige partier, så de bedst muligt kan få deres holdninger igennem. Og partierne bruger også flere penge, men færre mennesker i valgkampen. Det er derfor, at de har de helt store navne at trække på, når de skal udtrykke sig til pressen. For eksempel Helle Thorning. Socialdemokraterne har per 1.1.2013 omkring 42.000 medlemmer. På partiets egen hjemmeside står der, at de går meget op i at få medlemmer. Der står, at alle yder en økonomisk hjælp. Omvendt ud fra artiklen med Tim Jensen fra Information, står der, at mens medlemmer er blevet mindre væsentlige, ofte er medlemmer mest til besvær. Her er medlemmerne ikke længere vigtige, men de er jo mest umiddelbart besvær. Altså medlemmerne, de skal jo have en indflydelse, og der skal bruges tid på dem. Det kan være en grund til, at de ikke går så meget op i det mere. Hvorimod sympatisere, som de gerne vil have, bare giver penge, uden at skulle være medlem. Det er sådan, det er i dag. Det er blevet markedspartier. Men på deres hjemmeside ser det ud som, at Socialdemokraterne er anderledes i forhold til artiklen. Yes. De får penge efter popularitet, der gør, at de også gør mere for at ændre politik, så de kan få skubbet minimalvælgerne over til sig selv, som vi også ser på Berlingskes graf med vælgervandringen. Der kan vi se, at de har fået en del mandlige stemmer fra DF og en del kvindelige stemmer fra SF. Og de gør det igen for at få større økonomisk støtte. Så det hele hænger ligesom sammen. Yes. Der ser vi også, at i år 1949, der var ca. 27% af vælgerne medlemmer i et parti, og i dag er det kun ca. 4%. Dog har Socialdemokraternes vælgere, der er 21% medlemmer. Så det Tim Jensen han skriver i sin artikel, kan ikke sammenlignes med vores parti, Socialdemokraterne. De partier baseret på vælgerforeninger, og medlemskabet i partierne var noget, man var hele livet igennem. Man jobbede altså ikke rundt i de forskellige partier, og socialklassen det var en stor afgørende faktor for, hvordan opdelingen var. Støtten den var meget forudsigelig og stabil for disse partier, og kampagner blev opført af amatører, og det var nemmere for LO at påvirke folketingsgruppen. Sådan er det dog ikke mere.
vælgerne shopper rundt mellem partierne, og medierne har en afgørende indflydelse på disse. Det har givet vælgerne mulighed for at få overblik over partierne og bringe dem tættere på de politiske personer. De politiske partier i Danmark er efter Tim Jensens mening, at de har ændret sig til små virksomheder. Før kunne en mand med kun få års skolegang blive statsminister, hvor at man nu skal være en højt uddannet taktiker for at kunne hamle op med de danske partier. Det er delvis sandt, men i forhold til vores parti, Socialdemokraterne, har vi Helle Thorning, som er statsminister. Hun har en 2-årig kandidat i statskundskab. Ikke så meget mere. Til gengæld har hun dog en masse erfaring inden for politik, blandt andet fra Europa-parlamentet. Partilog Downs model mener han, at et partis hovedmål er at få så mange stemmer som muligt ved valg. Derfor udformer partierne ideologi, profiler og synspunkter, som der giver flest stemmer, og dem, som trækker flest vælgere. Det, som Downs mener med modellen, er, at partierne ikke tager det så tungt med disse ideologier. De vil nemt og sikkert kunne skifte standpunkter, alt efter hvilken retning borgerne vælger at gå imod. Jeg mener derfor, at Downs model er bedre til amerikanske partiers adfærd, fordi den er for simpel og nem. Derfor bruger man i stedet Molins model. Molin mener, at partiet har 2 hovedpunkter. Første, at medvirke til, at der bliver trukket nogle beslutninger, men også til at opnå regeringsmagten. Derfor kan partierne valg af standpunkter forklare ud fra både en interessefaktor og en strategisk faktor. Interessefaktoren er, at et parti udtrykker dets politiske ideologi ud fra en interesse, som kernevælgerne formodes at have. Er den strategiske faktor, som består af opinionsfaktoren, altså hvad vælgerens mulige reaktion kan være. Derudover skal partiets standpunkt nogenlunde ligge i forlængelse med de tidligere standpunkter, partiet har haft. Det gør, at partiet virker pålideligt over for vælgerne.